lave dig med det. Nej, hvad er det nu? Jamen, det går bare slet min vej, så sagde med det. Så lader den om gange dog. Hvad er nu da? I går er klokken var hen ad 10. Et skattevæsen kom forbi. At bøde dem ind, og alt var helt okay. Men så gik de i gang, og nu var det en anden sang. De rippet alt, og det var et okay. Nej! Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig i min bil. De tager min gode gamle traktor og en høstmaskin. Og jeg tøs det en navrigte ski, for jeg har oldtids godt kunne lide og vise mig lidt og føle mig sådan lidt fli. Men jeg mangler held, han mangler held. Jeg har skattegæld, jeg har skattegæld. Hvad så der, Gøtter? Hvad nu der? Et køleskaf røg med dem hjem. Et klok var nu blevet kvart i fem. Tilbage var kun en pose med ristet løg. Ja, skat, det ender jo møg. Jeg har et andet en bøvl og døg. Min gode idé, de gik op i røg. Hjælp mig med at ræde mit hjem. Og giv mig to gode grunde til at gøre noget godt for det. Skal det. Og jeg tøs det er noget rigtig skidt, for jeg har altid godt kunne lide og vise mig lidt og føle mig sådan lidt fin. Men jeg mangler held, jeg mangler held. Jeg har skattegæld, jeg har skattegæld. Ja, jeg mangler held, jeg mangler held. Jeg har skattegæld.